Noget af det, der sker i dag, det er en festligholdelse i Danmarks Radios DR1, når klokken den bliver 20. Kæmpe live-tv-udsendelse her fra Dybbøl Banke er der lagt op til. Og Kåre Kvist, du er jo simpelthen vært på aftens program. Hvad kan vi opleve? Jamen, I har meget, I kan glæde jer til. I kan glæde jer til, at Bodil Jørgensen kommer. Mange vil jo vide, at hun har forsøgt at lære stor del af befolkningen at tale sønderjysk. Så kommer Per Vers og rapper på sønderjysk, fortæller lidt om de ord, som også er specielt for de her kanter, og som jo måske er meget passende, når netop hedder Per Vers. Det skal vi snakke lidt om. Så kommer Jakob Dinesen, vi har lige hørt ham prøve det op. Han synger normalt på engelsk, som mange nok vil vide, men i aften der er der faktisk et vers på dansk, lige præcis i den her anledning. Og det er blandt andet Michael Falk, der har været inspirationer ind, og han kommer også. Statsministeren Mette Frederiksen kommer, og så kan man glæde sig til at møde en tidligere statsminister, Poul Schlüter, som dog ikke kommer her live, men som jeg har været ude at møde og tale lige præcis om aftens anledning om. Han er selv, siger han jo, barn af genforeningen, så der er på trods af, som du siger, det er jo ikke helt, hvad der var lagt op til. Jeg skulle have ned i flere dage, kan jeg huske, i den oprindelige setup. Så er der alligevel en meget, meget festlig aften i vente, og rigtig, rigtig meget at glæde sig til. Og det foregår jo altså i aften på DR1, når klokken den bliver 20. Så det glæder vi os meget, rigtig meget til at se, Kåre Kvist. Men jeg vil så spørge dig også, hvad betyder genforeningen for dig personligt? Jamen, jeg synes jo, det der er særligt ved det, vi fejrer i aften, det er, at det er noget, der er sket fredeligt. Det er jo ikke kun folk, der bor på de her kanter, som nu kan glædes over, at man stemte sig hjem, kan man sige, til Danmark, lidt populært sagt. Men når vi ser, hvor mange grænsekonflikter og hvor mange stridigheder ude i den store verden, der gennem tiden er endt i blodige resultater eller i kongers magtspil og alt muligt andet, jamen så har vi her et eksempel. Måske nok, at Tyskland fik vredet armen med en smule om på ryggen for at anerkende en afstemning, men dog alligevel jo en fredelig proces, hvor man kunne vælge, man stemte, og så blev det sådan. Det synes jeg er ret unikt, og i den grad noget, vi skal markere. Så selvom man, som jeg, er fra Nordsjælland, og jo ikke er fra de her kanter, så er det da en kæmpe betydning, og det tror jeg også, det har for resten af landet.